Hej alle sammen og velkommen til den video, hvor jeg vil fortælle lidt om Eisenhower matrixen, som egentlig bare går ud på, at man deler sine opgaver ind i de her forskellige bokse her, inddeler dem, smider dem ind i de her bokse her. Altså vi har vigtigt, haster ikke og ikke vigtigt, og det vil sige så, hvis der er noget, der er vigtigt og noget, der haster, så skriver man det i den her boks her. Hvis der er noget, der er vigtigt og det ikke haster, så skriver man det herover og så fremdeles. Så det vil sige, at til sidst har man altså de her firkanter, der er fyldt ud, og så kan man så se, at hvis det står i den her boks her, så skal man gøre det lige nu. Og hvis det ikke haster, jamen, så skal man planlægge det og gøre det på et senere tidspunkt, skrive det i kalenderen eller lignende. Og det kan også godt være, at hvis det ikke er vigtigt og det haster, jamen, så skal man uddelegere til nogle andre, som ligesom har mulighed for at handle på det, som har bedre tid eller noget. Og så kan det være, at hvis det ikke haster eller ikke er vigtigt, jamen altså, så skal man måske slet ikke gøre det. Altså, så er den måske ikke længere end det. Det er Eisenhower matrixen, og den er rigtig god, hvis det er, at man har stress, eller man har for meget at se til. Så kan man ligesom smide det ind i den her, og så prøve at finde ud af, hvad er vigtigt, og hvad er ikke vigtigt, og hvad haster, og hvad haster ikke, og hvad skal gøres nu, hvad skal planlægges, og hvad skal uddelegeres, og hvad skal måske i virkeligheden ikke gøres, hvad er ikke så vigtigt, og hvad haster ikke. Så det er de her ting her, det er mega brugbart i fremtiden, tror jeg. Det er godt at kende til i hvert fald. Så tak fordi I så med. Vi ses i den næste video.